Vi skal have hjertemassage. Vil man blive ved med at være skarp, må man træne sine færdigheder. På anæstesiafsnittet i Sønderborg har man derfor iværksat nogle træningsforløb for at blive bedre til at håndtere akutte, kritiske situationer, som for eksempel et pludseligt hjertestop. Den slags kan man også træne i Lærings- og Forskningshusets simulationsstuer, men i Sønderborg er de gået skridtet videre. Her har de flyttet hele simulationen hjem på operationsstuen. Formålet det er jo at gøre os endnu bedre til ligesom at takle akutte situationer, som kan opstå, så vi er jo har det helt på ryggraden, hvad er det, vi skal gøre, og i hvilken rækkefølge. Og på den måde får vi også sat fokus på de retningslinjer og arbejdsgange, vi har i forvejen i klinikken. Simulationstræningen er arrangeret i samarbejde med Lærings- og Forskningshuset på Sygehus Sønderjylland. Man starter med en teoretisk gennemgang af ABCDE-metoden, og derefter afvikles 3 cases, hvor personalet skiftes til at være aktive og observere. Det er første gang, vi gør det her jo på selve operationsstuen, fordi at det er jo lidt mere realistisk og i de vante omgivelser, hvor vi også kan hente de redskaber, hvor vi plejer at bruge i disse situationer. Efter hver case bliver forløbet evalueret med henblik på at optimere og blive endnu skarpere på at kunne handle korrekt, når en situation som denne her opstår. Jeg vil sige, så lang tid det går, hvor vi går lidt over, at vi ikke giver ham noget hjertemassage et stykke tid. Personalet har faktisk taget det rigtig godt. Det er nogle, der har fundet det lidt grænseoverskridende at skulle være med og blive filmet og ligesom observeret. Men de har syntes efterfølgende, at det var rigtig lærerigt, og det har været masser af plads til refleksioner, fordi det har været små grupper. Og så har det også været sjovt. Kan han ikke ekstuberes? Nej, hvorfor dog det? Nej, det skal ikke. Nej, nu stopper vi her. Skal vi gå tilbage til... Vi har ikke fået ham opereret endnu, han har stadigvæk en sten, der står. Ikke nok, men... Jeg tror, vi afbryder. Det har også gjort noget ved sammenholdet, og også lidt omkring det her med, at man sætter efterfølgende, ikke kun på dagen, men efterfølgende også gang i nogle diskussioner og snakker lidt omkring, hvordan man har oplevet tingene, og også hvordan man kunne gøre. Og vi har også fået fokus på nogle områder, som kan forbedres.